Halløjse, hvorfor er det mig også, at vi ikke har lavet nogle videoer? Ja, det er på grund af, at vi har haft så travlt med lektier, og lige nu så står jeg på en skole. Typier, der er ikke så mange. Det er ude for, så det blæser lidt meget, så ja, jeg kan ikke gøre for det. Og altså, hvorfor vi ikke laver videoer? Men når jeg kommer hjem, så skal jeg nok lægge videoer. Jeg skal lige få lov til at se skolen. Jeg ved ikke, om man kan se noget. Nej, det kan man nok ikke på træerne. Jeg ved godt, at det blæser lidt meget, men det er fordi, jeg var ned af træet her. Her er sporen i hvert fald. Så er der gårdspladsen deroppe. Og ja, det larmer meget her. Der har vi selve skolen. Der har vi 2 pavilloner. Der er 2 klasser. Første og anden klasse. Det er det selve skolen. Så vil jeg sige mange tak, fordi jeg sendte den her video, og den er meget kort. Bye bye.